Astronomifilm af Mads, Jakob og Joachim. Hvorfor er der dag og nat? Jorden drejer rundt om sig selv, og det tager 24 timer. Også kaldet et døgn. Hvorfor er der årstider? Jordens akse ligger skævt ind mod solen, og jorden drejer i en oval cirkel rundt om solen. Midnatssol er det fænomen, hvor solen ikke går ned i underhorisonten. Dette sker nogle få nætter hvert år. Det kan kun forekomme nord for den nordlige polarkreds og syd for den sydlige polarkreds. Fænomenet forekommer omkring solhverv, det vil sige 21. eller 22. juni nord for den nordlige polarkreds. 21. eller 22. december syd for den sydlige polarkreds. Der kan også være det omvendte, hvor solen aldrig står op. Hvad er en måne, og hvad er solen? Ligesom jorden er i kredsløb om solen, kan en måne være i kredsløb om dens planet. Jorden har én måne, og hvis man tager nogle af de andre planeter, kan de have mange flere. Jordens måne blev skabt ved, at jorden og en planet, som hedder Theia, stødte sammen. Hvad er månens faser? 1. Nymåne. 2. Tiltagende. 3. Første kvarter. 4. Tiltagende. 5. Fuldmåne. 6. Aftagende. 7. Sidste kvarter. 8. Aftagende. Og så kører den så i et kredsløb, hvor den så starter forfra. Hvad er solformørkelse og måneformørkelse? Solen er en stjerne som alle andre. Vores sol er faktisk en af de mindste i det kendte univers. Solen er primært lavet af brint og er derfor nærmest en uendelig glød. Nogle stjerner er faktisk 2100 gange større end vores sol. Hvad er solformørkelse og måneformørkelse? Solformørkelse forekommer, når månen befinder sig mellem solen og jorden, så det delvis eller helt forhindrer, at sollyset når jorden. Måneformørkelse forekommer, når jorden befinder sig mellem solen og månen. Så det er, at jorden forhindrer, at månen får solens stråler på sig.